Temaet på årets Grækomdag i dag var forandring. Hvad synes du er den vigtigste form for forandring, som erhvervslivet skal omfavne? Ja, disruption betyder jo alt, ikke? Det er teknologi. For en grafisk branche er det jo 3D print. Så det, jeg synes, man skal omfavne de muligheder, der er, for det giver mulighed for, at man kan producere i Danmark og ikke udlandet. Så jeg betragter det som en kæmpe mulighed for Grækoms medlemmer. Du har tidligere snakket om, at man skal være bedre til at omfavne digitaliseringen. Mener du stadig det? Jeg synes, digitaliseringen giver muligheder for alle danske virksomheder til, at vi kan producere og udvikle i Danmark og skabe nye produkter. Ikke? Det er Internet of Things, det er Big Data, det er 3D-print. Og det synes jeg, man skal tage fat på og være glad for at omfavne. Da vi havde erhvervsministeren sidste år, Troels Lund Poulsen, forbi, så snakkede han om vigtigheden om, at jeres målsætning i hvert fald var at prøve at lette nogle af de administrative byrder, og det snakkede du også om i dag. På hvilke områder er det blevet nemmere med de administrative byrder for små og mellemstore virksomheder det sidste år? Altså, vi har konkret fjernet en hel masse forskellige tåbeligheder, og det fortsætter vi med, for jeg synes, livet skal være så nemt som muligt for virksomhederne. Og det er et ongoing arbejde. Det kommer til at foregå hver eneste dag. Jeg tror ikke, det er slut. Selvom 20-25 år, når jeg kommer tilbage som minister igen, så er det der stadigvæk. For at bruge dine egne ord, du sagde, at du gerne vil ud og forkæle erhvervslivet. Hvad kan de så se frem til at blive forkælet med det næste år? Jamen, jeg vil forkæle erhvervslivet, fordi jeg vil skabe Europas bedste erhvervsklima i Danmark. Vi vil sænke nogle skatter og afgifter. Vi vil sørge for, at der kommer mere risikovillig kapital. Sørge for, at der kommer en rigtig arbejdskraft til virksomhederne. Hvad tænker du kan gøres nemmere for den grafiske branche? Jamen, jeg tror, det handler om, hvordan vi giver nogle muligheder for, at de små og mellemstore virksomheder kan bruge digitalisering noget bedre. Jeg kommer med en digital vækststrategi her i løbet af efteråret, og den adresserer næsten udelukkende de små og mellemstore virksomheder. For vi kan se, at de halter bagefter på det digitale område, og det vil sige, at de ikke er produktive nok, ikke konkurrencedygtige nok. Så det vil være meget henvendt, for eksempel også til den grafiske branche.